Hej, jeg hedder Jakob Bundsgaard, og jeg er borgmester i Aarhus. Jeg elsker Aarhus af hele mit hjerte, og håber også at kunne få lov at stå i spidsen for byen i de kommende år. Vi står lige her, fordi Bedre Beringvejen kommer til at have sit forløb her, og i det seneste budgetforlig, der har vi færdigfinansieret det stykke infrastruktur, der skal være med til at binde den sydlige del af Aarhus lidt bedre sammen, så man nemmere kan komme på tværs af vores kommune, og så man også i den sydlige del af Aarhus har en god infrastruktur. Jeg håber, at vi i de kommende 4 år kan få sat fuld fart på udviklingen af Aarhus, hvor vi sikrer, at alle kommer med, hvor de mennesker, der lever på kanten af vores samfund, bliver en del af Aarhus, og hvor vi sikrer, at vi fortsat skaber vækst og udvikling og plads til de tusindvis af nye aarhusianer, der flytter til byen hver eneste år. Jeg håber, at man vil overveje at sætte kryds ud for mit navn på stemmesedlen, fordi man gerne vil have en borgmester, der sætter sig i spidsen for byens udvikling, som er med til at skabe gode rammer om menneskers liv, og som også er optaget af at sikre, at vi har et godt miljø og et godt klima i Aarhus, hvor vi også kan give en by videre til de kommende generationer, hvor det er rart at bo, hvor vi har en god ramme om menneskers liv, og hvor vi også passer på vores grønne åndehuller.